Jeg bor hos min morfar Niels. Min morfar Niels arbejder med at købe og sælge ting. Så nogle gange er der ret pakket på mit værelse, og nogle gange ikke. Jeg skal gå ret langt for at komme i skole. Min morfar Niels siger, at det er godt med motion, og det er homo at bruge penge på bussen. Hold kæft, en idiot. Du ser de idioter der, de spiller golf. At spille golf, det er homo. Der er mange idioter, og der er meget, der er homo. Vi får en del mad med æg. Efter, det er homo. Lykkens gudinden er med, når min morbror Niels spiller kort. Han kan rigtig godt lide at spille kort. I aften, der skal jeg op mod de store drenge. Når Lykkens gudinden er med os, er der bacon og pølse på æggekagen. Når Lykkens gudinden er sur, er der ikke noget på. Og hvis din idiot er en klasselærer inden spørger, hvad din onkel laver, så siger du import-eksport. Import-eksport. Du er lidt af en type, William. En lidt af en type, man først tror. Okay? Jeg kan mærke, at jeg rider videre på den her bølge af succes. Hvad hvis du taber? Jeg tror, Lykkens gudinde er i godt humør for tid. Jeg tror som helst, hun er lidt smålug på din morbror Niels. Lykkens forbandede satans gudinde. Hvor meget skylder du ham da? Jeg skylder ham alt, hvad jeg har, mere end det. Han er byens billigste gangster. Min moster har været kærester med ham. Min moster rimelig ligger. Lange stænger, store nødder. Du skal gå med Cuba. Ja. Kom. Du har store boller, min knægt. Boller? Sådan er vi damer. Vi kan godt lide de seje typer. Jeg er William. Sælger du heller, hva'? Nej, det kunne jeg ikke drømme om.